Hej Marianne, det er Peter. Marianne, jeg vil høre, om du ikke vil lave eller tilpasse Comvel-præsentationen, for det som Kirill har lavet, det virker ikke lige helt sådan så logisk. Så jeg prøver at beskrive det sådan lidt i et plancheformat, så du kan se, hvad det er for et forløb, der skal ske. De første 4 sider, der kan du se, det er den første side, der står slider oppe i toppen. Jeg har skrevet med hånden over i højre side, er det side 1. Og dernede, hvor der står tryk her, der skal man, når man trykker der, gå videre til side 5. Så de første 4 sider, det er den der, det er side 1. Side 2, det er den med chokoladen, du har lavet. Den slider også, det vil sige, den bevæger sig, kører rundt på skærmen, og den henviser til side 5. Side 3, som er Butler Service, er også en slider i starten, og den henviser til side 6. Side 4 er den sidste sliderside, som er en tillægsside, som viser, at man kan få en gratis forret eller dessert. Og der skal ikke være ja eller nej tak, der skal bare være tryk her, og så skal der være link til side 8. Side 5, der er henvisninger fra side 1 og 2, så det lige husker. Og når man klikker på tryk her, efter man indtaster sin e-mail, så går man videre til side 9. Side 5a, og det er lige vigtigt, det er en side 5a, og den du lige havde som midter, eller som er den samme som er side 5, det er fordi, at flowet skulle kunne hænge sammen, når man går ind fra side 1, 2, 3 eller 4. Den her side 5a, der er link til side 11. Når man kommer ind på Butler Service og vælger det mødelokale, man er i, så når man har klikket ind der, skal der stå link til side 7, når man trykker på tryk her. Nej, det skal faktisk være således, jeg laver lige lidt om, at når man er på side 6 og klikker mødelokale, så skal man automatisk gå videre til side 7, som er en ny side, hvor man bruger samme logo. Man lige skriver ned under iButler, jeg er på vej, og så et billede af en person, hvor der kan stå et personnavn, Pia Petersen har skrevet. Og så nede på tryk her, der hedder det så tilbage. Det vil sige, at man går tilbage til sliderserien, det vil sige side 1, 2, 3 og 4, fordi når folk beder om service, er det ikke sikkert, at de har tid til lige at vil tilmelde sig nogle forskellige ting. Her, side 8, hvor der er, det er en ny side faktisk, eller det er en ny side, hvor når man har indtastet sit e-mailadresse, at der står så her, det er dem, der klikker sig ind fra side 4 om at få en forret, så kommer man direkte ind til side 8, og der kan man så udfylde og sige ja tak eller nej tak til at tilmelde sig til nyhedsbrevet. Og når man klikker på ja tak eller nej tak, så går man henholdsvis til side 5a eller til side 11. Den her side, det er den, vi har brugt tidligere, at når man har ja tak og nej tak, så skal man ikke have mulighed for at trykke videre. Det giver ikke lige nogen mening. Ja tak, så går man videre til side 10, og nej tak, så går man videre til side 11. Den her, det er, når man kommer fra tilmelding til nyhedsbrev og klikker videre, så kan man så mulighed for at få den her forret eller dessert, som vi har brugt tidligere. Og når man udfylder det link her, og trykker her, så skal man så gå videre til side 11, som er den næste side. Og det er rating hjælp os. Og der skal det bare være noget med, at når man trykker her, så går man videre til side 12. Der skal vi lige have 4 smiley, der 3 ikke er så hensigtsmæssigt. Og der skal tryk her væk, fordi man skal automatisk gå videre til fra side 12 til side 13.
Når man klikker her, skal trykke her også væk, og man går automatisk videre til side 14. Og fra side 14, når man klikker her, går man automatisk videre til side 15, og vi skal fjerne det der tryk her. Og her der går aktuatoren ned, og der går, når man trykker på luk, så går man til side 16, og det samme med den, når timeren er udløbet, går man videre til side 16, som den gør i dag. Og når man kommer om på side 16, og den lige har stået der et øjeblik, så går den tilbage til de første 4 slidersider. Jeg håber, det var til at forstå. Vi tages ved. Hej.